Hej, mit navn er Pia Nielsen. Den her video, den handler om energi. Energi er for nogle mennesker et fremmed ord, eller sådan. Ikke noget, man lige tænker over til dagligt. For mig er energi et helt naturligt ord. Jeg opfatter os mennesker som energivæsener. Jeg mærker meget andre mennesker via deres energi. Og det er vi egentlig mange, der gør. Nogle er bevidste om det, og andre er ikke. De fleste mennesker lytter meget til deres tanker, og er meget oppe i hovedet. Og jeg synes, det er rigtig godt at komme ned i kroppen og mærke, hvad er det for nogle energier. Jeg kan rigtig godt lide de gode energier. Og give noget godt ud og modtage noget godt. Jeg synes, det er dejligt at møde nogle mennesker, hvor man kan mærke, at der er en god åbenhed og sådan en dejlig energi. Det synes jeg er meget befordrende, og ja, det er rigtig behageligt. Og jeg tænker, at vi alle sammen kan få det bedre, hvis vi blev bedre til at mærke vores krop, frem for kun at lytte til herfra så op, fordi hovedet er en så lille del af kroppen, og gode og kærlige energier og alle de signaler, som vi får på kroppen, eller fra kroppen, kan vi bruge til en masse konstruktive ting. Og hvis vi lader vores styre af vores sind og tanker, så kan det være rigtig udfordrende at slappe af og have det godt, fordi at vores tanker vil gerne. Vi tænker hele tiden. Vi tænker 60.000 tanker. Er det i minutter, eller vi tænker vanvittigt meget. Så det er lidt uheldigt at lade sig styre dem. Det er godt at lære at slukke for tankerne og meditere og slappe af, give slip, træk vejret dybt ned i maven og holde vejret og give slip. Mærke, vær til stede, vær i nuet, bare give slip. Prøv at øve dig lidt i at mærke efter. Du kan starte med, når du har det godt, så mærk de der gode ting, der er inde i din krop. Og læg mærke til, hvad for nogle tanker du har. Og når du så har en regnværsdag, så kan du prøve at tænke på de der gode ting. Lyt til noget god musik. Prøv at se, om du kan finde ind til de gode energier og roen og give slip. Vi kan ikke rigtig bruge bekymringer, når det er til noget. Så. Jeg håber, at du kan bruge den her video til noget, og at du vil begynde at slappe lidt mere af. Tag nogle dybe vejrtrækninger. Og bare være. Kan du have det godt? Hej.